Den allernyeste opdatering i Pentiment X er lige landet. Her for 2 dage siden er lød den til, jeg er måske en lille smule sent på det. Men til jer, der måske ikke har fulgt med i Pentiment, så er der kommet den nyeste opdatering med Neon Team, så vidt jeg har forstået. Jeg har ikke tjekket opdateringen ud nu, men som I kan se, så er jeg lige landet. Jeg har den nye sådan update log fremme, og der er en ny secret pet. Det kommer til at tjekke ud. Hvis vi er heldige. Udover det, at der er kommet til Barn Room. Var det ikke det, vi talte om i forrige episode? Til jer, der måske ikke kan huske det, så nævnt. Det er faktisk noget lignende, hvis det er sådan, at en af de der barns, de indeholder et rum, vel opmærket. Så det er gigantisk barn-chest. Doodle hopper... Doodle hopperboard. Åh, det skal vi 100% have, man. Gratis gaver. Neon Exclusive Pets og boxfixes og lidt af hvert. Som sagt, velkommen tilbage, gutter og gutinder. Håber, jeg glæder jer lige så meget, som jeg har til dagens episode af Pentiment X. Og nu hvor vi er ved det, det her er en af de sidste videoer i januar måned, hvor I kan få 40% rabat på hvilket som helst merchandise. Det eneste, I skal gøre, det er bare at finde 3 dele af den her kode her. Her for i første del. Og de andre 2 dele er ligesom gennem de resterende i videoen. Når jeg har fundet alle 3 dele, smut ind på tronskjold.dk/merch. Vælg noget super awesome merchandise. Og så når jeg er i indkøbskoden, eller checkout, som man også kalder det, og skal til at betale, så indløser I koden der. Held og lykke til den første. Men her står vi jo. Og der er jo kommet det her nye barnområde. Okay, det lyder mærkeligt, når man siger på dansk, ikke også? Jeg ved ikke, om det er her. Det er det, man. Vil du gerne bruge 3,1 cartoon coins? Er det, vil jeg gerne. Bum. Vi har gjort det. Oh yeah. Her er vi inde i området. Der er åbenbart en kok, der ser super nuset ud. Hvad er det for et kort, han har, man? Et Dogecard med... Jeg tror, der står Much Card. Ja, noget af den stil. Super. Men man kan også få et nyt æg. Som I nok kan se over til højre, så lige nu der har vi 34 millioner af de her nye coins, hvad vi kalder det. Og grunden til, at vi har det, det er, at jeg har spillet lidt siden sidst. Ja, det tror jeg nok lige, jeg har. Før den nye opdatering, vel og mærket. Jeg ved ikke, om det kan svare sig at købe det mere. 440.000 for sådan en der. Og der er en chance for et huge pet. Lad os lige prøve at smutte tilbage. Det kunne være, at vi var heldige nok, at der er en af dem, hvor man også får et huge pet. Åh, det er der faktisk. Denne her... Jeg ved ikke, om der er større chance for den anden. Det må der nærmest være, ikke også? Vent. Okay, så barnområdet ligger åbenbart ned under mappet. Super. Så ved man det også det. De kunne godt have smidt den lige om bagved. Nej, smid ned under jorden i stedet for. Vent lige et øjeblik. Der er kommet timer på det her. Okay, så de næste par områder, eller i hvert fald de næste område, unlocker her om 5 dage. Det glæder mig super meget til. Men den her kæmpemæssige kiste glæder mig en lille smule til at få smadret. Jeg ved ikke, 5 gange coins... Hvor lang tid tror jeg, det tager smad? Det tager længere tid, end vi har. De der, det tager sådan 10 timer, eller det tager. Jeg har ikke lige 10 timer til at smadre den nye kiste, okay? Men i stedet, lad os lige hurtigt få tjekket banken. Og apropos banken, så er det sådan, at mailboxes virker igen. Så hvis der I har nogle super svedige pets til mig, så kan I altid sende den via mailboxen osv. Så ved I i hvert fald det. Det burde i hvert fald virke. Skal vi ikke lige tjekke, hvis vi smutter i Spawn World? Jeg mener nemlig, det er et par episoder siden, hvor den her mailbox, den kommer til at fungere igen. Det er i hvert fald imellem forrige episode og den her episode, at jeg fandt ud af det. Fordi jeg har collectet alle... Jeg har 11 nye gaver, man. Åh, tusind tak for gaverne, man. Der er blandt andet en her, der spørger, om jeg kan lave flere Roblox-videoer. Det er sådan, det er grunden til, at jeg ikke har lavet flere Roblox, Pokémon Brick Bronze eller lignende Pokémon-videoer i Roblox. Det er fordi, at de Roblox-spil, de må reelt ikke være på platform. Det er noget med noget... Pokémon ikke kan lide, at de stjæler deres koncept med Pokémon og så videre. Hvilket super godt kan forstå. Og som sagt, tusind tak til alle jer, der har sendt mig pets. Det var kun sådan 11 stykker eller sådan noget, der havde sendt til mig den her gang. Men jeg nærmest også kun lige tømt den her for nogle dage siden. Men banken har vi lidt flere invites. 32 styks. Lad mig lige tjekke dem igennem. Og der er en der her, der skriver til indekstorten. Tusind tak for det, Kasper. Jeg tror måske, Kasper har lagt mærke til, at jeg ikke rigtig har den her indekset. Det tror jeg i hvert fald ikke selv, jeg har. Så tusind tak for det, ikke desto mindre, Kasper. Og når det er sagt, gutter og kvinder, så åbner jeg lige bankene sådan her off-cam eller noget den stil. Men jeg vil allerede nu sige tusind tak til jer, der har givet mig exclusive pets. Og jeg er allerede faldet over nogle bank, hvor jeg er jo lidt i tvivl, om jeg må tage dem eller ej. Så hvis det er sådan, gerne vil sådan give mig pets og så videre i Pet Simulator, brug mailboksen i stedet for. Der kan jeg også skrive en sød lille besked til mig, hvis jeg har lyst til det. Så skal jeg nok læse dem. Hvis ikke on cam, så i hvert fald som minimum off cam. Og det kan være, at jeg på et tidspunkt sælger nogle mails ud. Jeg ved det dog ikke endnu, fordi jeg tør ikke sige det. Så er der bare super mange af jer, der gerne vil have, at jeg gør det. Men det kunne være, at jeg lige sender en sød hilsen ud på et tidspunkt. Her er anden del af koden. Held og lykke med at finde den sidste del. Så nu tror jeg, den har detektet, at vi har den her. Hvad var det, den hed? Ango et eller andet. Gjorde den ikke det?
Det mener du ikke, det der vel, Bacon? Bacon har lige skrevet Torten slash Pro. Og det er heldigvis sådan, at jeg ved, at Bacon han har set med i super lang tid på kanalen efterhånden. Så hvis du gerne vil have den tilbage, ikke også? Skriv lige til mig i kommentarer eller noget af den stil. Men i mellemtiden vil jeg tro, at den er til mig. Tusind tak for det, ved. Men der står oh huge, så det er helt garanteret til mig, er det ikke? Jeg tror, han har set min video, hvor jeg sagde, at Huge Snowman er mit yndlings Huge Pace lige nu. Og det er stadig reelt. Jeg synes, Huge Snowman, nu skal jeg lige se den, ikke også? Også en Doodle Parrot, mate, du seriøst for sød. Tak for det. Jeg ved ikke... Okay, jeg håber selv, du har nogle af dem her. Fordi jeg er ikke så vild med sådan at tage dem alle. Men jeg håber, du har nogle af dem. Skal vi... Vi lader to af dem være. Jeg er lige imod at tage imod alle pæste, okay? Men nu skal I bare se det, fordi den er Huge Snowman, ikke også? Det er nok det mest... Prøv at se den! Nej, hvor nu så? Tusind tak for det, Bacon Man. Okay, det er min yndlingsny, fordi... Okay, så nu skal jeg lige vide en ting, også? Jeg tror, pingvinen, det er på anden plads, ikke også? Så kommer snemanden på første pladsen, og de andre, de er sådan... De er okay, ikke også? Men de der nye vinter Huge Pæste, der er kommet... De er simpelthen bare så nu, så vi kan så prøve at se dem! Jeg går lige dem. Tusind tak. Vi kommer ikke til at omdøbe den, fordi jeg tænker, hvis der er nogen, der giver os et hyrespæt, så beholder den det originale navn og så videre, ikke også? Medmindre der står til Torten, så kan godt være, at vi ændrer det på et tidspunkt, ikke også? Men, gik jeg ud af Bacons bank allerede? Badu har lige sendt mig 4 golden exclusive pets. Jejs for en jænkebar. Vent. Party Crown Doggy. Den tror jeg engang, vi har, man. Har vi? Hvis vi søger på Crown, ikke også? Jo, vi har, men i hvert fald ikke Golden. Tusind tak for det, mate. Nej, hvor vild. Så Mikkel her skriver, tag alle. Og der vil jeg lige sige, Mikkel, at jeg tager ikke imod dem denne gang. Men hvis det er sådan, du virkelig gerne vil have, at jeg tager alle dem her, ikke også? Så inviterer mig gerne til din bank igen. Men denne gang... Så lad vi den altså lige være, for lige at du får lige en dobbelttjekker. Så som sagt, send mig en bankenvej igen, hvis du virkelig gerne vil have dem. Fordi, what, det var mange exclusive pets. Men det var alle bankene. Og som I kan se, så fik jeg også taget imod sådan en exclusive elf. Men det er umiddelbart det her, og så tror jeg, der var 2 exclusives mere, eller sådan noget den stil. Som sagt, tusind tak til jer, der sådan sender mig pets. Jeg sætter kæmpe stor pris på det, fordi det her, det er jo super meget værdi i sådan en pet simulator. Jeg vil aldrig nogensinde kunne have skaffet det selv. Så vi kan vi har en værdi på 2,82 quadrillion på serveren, men så den bedste i hele verden har lige sådan 200 gange det, jeg har. Yikes. Men det er da ikke særlig meget, er det? Vent lige et øjeblik. Gange 100. Okay, det kan måske være rimelig svært at komme derop, ikke også? Men jeg ser det ikke som umuligt. Men der var jo kommet et nyt hoverboard. Hvor er det? Der. Unlocked in Doodle Hardcore World. Nej. Okay, jeg kan ikke komme til Doodle Hardcore World endnu. Fordi jeg har ikke arbejdet meget langt nok. Jeg har gjort det lidt off-game og så videre. Men der kan jeg ikke komme hen endnu. Er der nogen af jer andre, der kommer til Doodle Hardcore? Vi vil prøve at se, hvor langt der er egentlig noget hardcore mode. Så vidt jeg husker, der er nemlig ikke noget meget længere end den der Aqua World and Art. Azalot World, det er det, det hedder. Her står vi inde i Hardcore World. Og det er åbenbart Pixel World, jeg er nået til. Altså, man kan se, det kommer til at tage sygt lang tid. Jeg tror, per gang, så får vi sådan... Ja, under 1000. Og vi skal have 75 millioner. Så det, jeg tror, jeg skal have gjort, ikke også, det er, at jeg skal ikke grind her, men i stedet for skal jeg grind det andet sted, som er Azalotl Cave. Men selv hvis jeg står og grinder den her case, ikke også, så får jeg kun sådan 6-7.000 per gang, ikke også. Okay, en lille smule mere end det. Overgang 3 coins! Så det ser ret bemandet ud her. Der er 1, 2, 3, 4 mennesker, der står om den her case her. Jeg tror, jeg venter. Off-came til at grind den der. Jeg har længe tænkt over det her pet overlord over til højre. Rang vel og mærket. Jeg har ikke engang nået 1% i den. Er der nogen af jer, der er noget videre i den? Måske nogen af jer, der sådan spiller det her super ofte. Der måske det ikke noget næste level. Fordi jeg synes, jeg har spillet super lang tid efterhånden. Og det der pet overlord, jeg er bare ikke kommet over det. Jeg har ikke engang nået 1% endnu. Ej, jeg troede lige det der var en huge en. Neon dog. Kan man købe de nye æg? Lad os lige... Oh yeah. Exclusive neon eggs. Okay, yikes. 0,05% for et Titanic æg. Tror I, vi har heldet med os i dag? Lad os prøve, ikke også? Lad os prøve at åbne 10 æg. Eller, det må så være 9 æg, fordi vi beholder altid et enkelt, ikke også? Secret Hunter!
Er der kommende Game Pass til det også, men? Ej, det mener de ikke. Bare var der shiny Petticoats. Det synes jeg lidt er gået hen og blevet sådan lidt... lidt i baggrunden og så videre. Det kan være, det er, fordi jeg ikke får spillet lige så meget Pet Simulator, som jeg plejer at gøre. Men Secret Hunter Pettet er også en ting nu. Og det er bare super, super dyrt. Yikes! Sagde Torten, der lige har købt 10 æg og åbner 9 af dem lige om lidt. Men før vi gør det, så skal jeg lige tjekke alle de her igennem. Fordi det kunne være, der var et super awesome pet. Det tror jeg ikke... 15 billioner er måske ikke helt det værd, vel? Nej. Så hvis vi nu prøver at åbne heldet med os, kryds fingre, gutter og gutinder, det gør jeg i hvert fald. Så hvis vi søger på æg nu, ikke også? Ja. Så har vi fået 10 af de her neon eggs nummer 7. Vi har endda en til over os. Har jeg sagt, at jeg giver en væk på et tidspunkt? Det kan jeg nemlig ikke huske. Men vi har helt fra exclusive æg nummer 5. Så det vil altså sige, at teorien mangler vi exclusive til æg nummer 4, 3, 2 og 1. Jeg ved, om vi får dem på et tidspunkt. Jeg ved ikke, hvor dyre de er at trade sig til. Lad os prøve at åbne det. Jeg vil gerne åbne en enkelt. Er det så nok lige? Kom så. Kom så. Nej. Okay. Normal neon cat. Men noget, jeg så ude i hjørnet af min sådan... Hvad kalder man det? Øjenkrog, det var, at der er en, der skrev her, partner, trade me, hvis du gerne vil have din huge eller exclusive patineret. I skal ikke tro på de her beskeder her. Lad være med det. Jeg ved, at der er nogen, der er blevet skammet med sådan noget. Kig i chatten. Hvis der står noget foran deres navn, så gælder det ikke. Lad være med at tro på alt det her. Kig efter deres navn, og det skal sådan... Jeg ved ikke engang, hvad partner sådan farven den er. Den er med garanti ikke hvid. Okay? Den er med garanti en anden farve end hvid. Men så gik for eksempel efter Verified. Der burde der stå partner i stedet for. Fordi det her, det passer virkelig, virkelig ikke. Og nu hvor vi er ved det, så lad os lige rapportere personen. Scamming. Ja. Bum. Tak for rapporten. Det var så lidt, mate. Eller hele Roblox. Så nu hvor vi er ved det, så lad os prøve at åbne et par flere af dem her. Så endnu en. Ja, kom med noget godt. Kom med et Titanic. Okay, hvad er chancen for det neon pet? Nu har vi fået to af dem, ikke også? Det er ikke ligefrem dem, vi vil have. Lad os lige prøve at se. Chancen er 50%. Super. Så vi fik skraldpettet gang to. Kom så. Endnu en. Kom så. Kom med det godt. Vi vil ikke have dem der. Vi er enige om, Lucky ikke har nogen betydning på dem, ikke også? Det er jeg i hvert fald rimelig sikker på. Ellers så har jeg en Lucky Blue. Okay, hvis jeg i alle mine 9 pets kun får de røde katte, så køber vi 9 til, okay? Eller 10 til må det være. Kom så. Er du seriøs? 50% chance, og det er kun dem, vi har fået. Jeg håber seriøst, det har bare ikke været alle. De har bare ikke været alle, okay? Okay, jeg føler lidt uheldet med os, okay? Stadig 3 chancer endnu, ikke også? Vi kunne... Okay, der kom en neon dog. Lad os lige se, hvad var det? 35? Det var 35%. Skal vi gå efter sådan en der som minimum? 1-13%? Det vil jeg lidt ønske, vi får, ikke også? Det blev så ikke den der i hvert fald. Og så hurtigt, Torten. Kunne du bruge 4.000 Robux? Prøv lige at overveje, hvor stærkt det går, men jeg ved godt, det ikke helt var 4.000 Robux, ikke også? Det var sådan 3.200 eller det stil. Men prøv lige at overveje, hvor hurtigt det går, at man køber dem, bum, så er de væk igen. Og det synes jeg, man spæser super meget på. Så sagde jeg selv lige at købe dem. Men jeg håber, I forstår, hvad jeg mener, fordi... Yikes! Og så kan jeg huske, dengang jeg brugte... Var det 40.000 for at få et huge pitch? Ja, det kommer aldrig til at ske igen. Lad mig se det sådan. Og her er sidste del af koden. Har du fundet alle tre dele af koden, så smut ind på tonskold.dk/merch. Og vælg noget super som merchandise. Held og lykke til den første, der indløser koden. Og lad os så komme videre. Nu er vi tilbage i normal mode. Og jeg ved ikke rigtig, hvad de her nye exclusive, vi har fået de værd. Men hvis prøv at equip vores bedste pitch. Jeg så heller ikke, om de var gode overhovedet. Der var ikke nogen af jer, der har sagt til mig, Torten, hvis det er sådan, at du er i den normale verden, så er det faktisk bedre for dig, hvis du køber din normal pets. Og jeg kan se, det gør den delvis, by the way, jeg har fået nogle af dem her. Tusind tak for det. Jeg får delvis dem her op, men det tror jeg lidt er fordi, at i normal mode, så tjekker den først og fremmest, hvad er dit bedste pets, og derefter tjekker den hardcore pets. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det fungerer i normal mode, men jeg synes personligt, at den bare burde sådan tage alle normal petsene først, men nej, det gør den ikke. Der er altså nogen af jer, der har sagt til mig, at det bedste er normal pets, sådan i normal mode. Og det tror jeg helt klart på. Men lad os prøve at åbne nogle af de nye æg, der er herinde. Jeg ved ikke, om det er mest værd at tage det mere. Det koster 300.000, for det... Nej, jeg forstår ikke. Hvorfor skulle man vælge den her? Er det på grund af aben? Er aben ny? Lad os prøve at tjekke igennem her. Nej, aben er ikke engang ny. Så jeg forstår ikke, hvorfor vil man vælge at købe den anden? Den er jo rimelig meget billigere. Apropos billigere, lad os prøve at købe en hel masse af dem. Har jeg sat den på 8 per gang? Det har jeg. Så vi går selvfølgelig efter... jeg skal have slået til, så jeg får dem. Sådan der. Så vi får selvfølgelig alle de normale pets her. Men spørgsmålet er, om vi får nogen, der er bedre end det. Og en
Epic, men. Det var ikke helt golden. Det tror jeg. Okay, der var den. Golden Epic. Nice. Okay, flere Epics. Men lidt øjeblik. Hvis jeg lige stopper en halv. Jeg tror, grunden til, at man åbner den anden derinde, det er på grund af Secret Pets. Så hvis vi nu åbner den anden herinde i stedet for, så er der måske en lille chance for, at vi får et Secret Pet. Det kan man jo sige om alt, Torten. Jamen, jeg tror på det, okay? Ikke noget Secret Pet i den første. Jeg ved ikke, hvor mange vi kan åbne af dem her. Nok ikke særlig mange, okay? Vi får i hvert fald mega mange Epics. What, man? Men så igen. No, der er større chance. Der er 99% en chance for at få epic her. Så kan det måske godt svare sig at tage den her i stedet for. Men Azelotlen, den er meget mindre chance for at få, men den var... Golden Monkey. Men Azelotlen skulle gerne være meget mindre chance for at få, men vi får den sådan regelmæssigt. Det står altså ikke alle af. Sorry. 3 gange chance. Hvad, vores inventory er fuld? Det er det, jeg taler om nogle gange, gør skudt og kodiner. Men det vil være et godt tidspunkt at opgradere ens index. Mange af jer har nemlig fortalt mig, Torten, kan du ikke sådan trykke på den der indeks-snap, så kan du holde sådan mange flere pets og så videre. Jo jo, eller er det pets, man kan holde? Det kan også være pets, vi kan equip. Ja, det er umiddelbart pets, vi kan holde her. Bum, aha. Oh yeah. Hvad? Så skal vi have 1000 pets for den næste, men. Ej. Okay, det kan være, at vi er så heldige på et tidspunkt. Jeg tror lidt, de har fjernet det der med, at man kan drag og delete. Fordi jeg synes ikke rigtig, jeg havde muligheden. Jeg prøvede lige at drag to lead, så vi sådan havde råd til, eller sådan kunne have lidt flere pits. Du har brug for flere coins. Super, lad os prøve en enkelt. Nej, ikke rigtig noget godt, men jeg tænker, skulle vi prøve at lave nogle af dem her til Dark Matter? Jeg bruger alligevel ikke den der Dark Matter-maskine særlig ofte. Nope, jeg har ikke engang nogen i queue lige nu. Kan vi se? Vi har sat alle dem her i gang. Og lad os prøve dem her. Skal vi sige 5 dage eller 3 dage? Jeg tror ikke, jeg kommer til sådan at bruge alle slotsene igen inden for 5 dage. Så lad os sætte den til 5 dage. Jeg tror, nu hvor vi er ved det, så lad os da sætte alle dem her til at være sådan Dark Matter. Fordi vi kan bruge det til vores decks, jo. Kyver fuld. Det her, det bliver alle pelsene. Yikes. Så 4 dage minimum for de fleste, og en enkelt til 12 dage. Hvad sker der egentlig, hvis man prøver at sende sig selv post i pelsen letter? Lad os prøve at se. Totten skal... Ja, super. Hej. Så lad os give ham et pet. Han må hellere have. Han får en flamingo. 100.000 koster det seriøst diamanter at sende pets. Ej, hvad i alverden. Du kan ikke sende dig selv mail. Okay, jeg prøvede, okay? Det kunne have været vildt nok, hvis man kunne det. Men hey, det var det meste fra den nye neon-opdatering i Petsiblet X. Hvis du kan lide dagens episode, smid et like. Husk at abonnere på kanalen. Og fandt du alle 3 dele af koden, så hop ind på tornskjold.dk/match. Og ses bare næste gang. Klik på en af de her 2 videoer. Hej.